Velkommen til Jens Ejs Kildesofa endnu en gang. I dag der skal vi lave turds, og til det der bruger vi nogle snackpeber, vi bruger noget bacon, noget blåskimmelost, der kan man bruge hvad som helst af ost, og så har jeg noget hjemmerøget svinemørbrad, som også kan bruges i, og nogle cocktailpølser. Og det er meget simple. Det første man skal, det er simpelthen at rense det her, for alt det guf og snaps, der sidder inde i. Og det er sådan for sådan meget simpelt og nemt. Lige piller ud og piller ud. Ups. Sådan der, så er kernerne væk. Sammen med den anden halvdel her. Sådan. Og så, ja, slip. Så deler man den i passende stykker. Jeg har tænkt mig at dele den her i tre stykker. Sådan der. Så tager man sin ost. Ja, det var bare det. Sådan der. Dejlig blåskimmel. Og der tager man, der må man gerne bruge fingrene. Og smør lidt guf ind i her. Det gør man simpelthen bare lige på alle sammen her. Sådan. Sådan der. Og der er ingen grund til at være fedtet med osten. Det er bare at putte et pulver i. Sådan. Det var osten. Så fik jeg lige skyllet kløerne. Så tager jeg min dejlige hjemmerøget bacon. Ja, det er stadig godt. Og jeg skal lige... Jeg ser, at Henrik, min trofaste kameramand, også gerne vil smage et stykke. Det kan man ikke rigtig bebrejde sammen. Jeg skærer lidt her. Og det er mørbrad. Det er simpelthen røget svinemørbrad, som vi lige skærer ud lidt her. Sådan der. Og det tager vi simpelthen og putter bare en lille smule i her. Oveni den der. Og sådan der. Ups. Sådan. Ja. Og så kan man jo, hvis man har lyst til det, så kan man jo putte lidt chili i også. Man kan også bruge chili til det. Rigtig ondt, så kan man lave en med nogle habaneros. Det er virkelig noget, der får pulsen op at gøre. Så skal der lidt cocktailpølser i. Sådan der. Bare lige for at... Pølge den skyld her. Sådan. Sådan. Og det er en dejlig nem snack, som kan bruges som tilbehør til ja, det meste grill. Afhængig af hvem der skal spise det, om det er voksne eller børn, så kan man altid vælge at bruge en lidt mindre ondskabsfuld ost end blåskimmel. Men det bestemmer man jo selv, hvad man er til og ikke er til. Og så er det ellers bare at... Jeg tror, jeg vikler den anden vej. Sådan. Så er det ellers bare at vikle rundt om mig, halløj. Sådan der. Der var hjem. Faktisk det gør noget, hvis man bruger to stykker bacon, sådan en der. Sådan. Der. Nu er det ikke skildret. Nu er det bare på den anden side. Du lidt. Først den ene vej.
Skot den anden, mand. Det bliver sgu godt, det her. Ja. Jeg kan høre, der har flere. Der har set nogle af mine små kortfilm på computeren. Jeg er da glad for, at de første film, jeg har lavet, de blev så godt modtaget, så tænkte, nu vil vi lige prøve at lave noget tilbehør også. Nu vil jeg alligevel have mesterfotograf Henrik i hånden. Sådan der. Som vi kan se, så er det jo faktisk super simpelt at lave. Og det smager virkelig, virkelig godt. Og det er jo sådan set også meningen. Sådan. Bacon, det er også endnu en af de ting, det kan man simpelthen ikke få for meget af. Altså, det kan man ikke. Det er så godt. I enhver husholdning, der burde forefindes salt, peber, bacon og lidt olie. Der. Ser det godt ud, Henrik? Det ser lækkert ud. Jeg ved ikke, hvordan den går med det som tilbehør til den anden, vi skal have senere, men det, det finder vi ud af. Det er jo ikke sikkert, at de overlever så lang tid, til manden er færdig. Jeg er sikker på, at det bliver ret godt. Helt traditionelt dansk and. Smurt ind i barbecue marinade og forskelligt. Sådan her. Sådan. Så. Sådan laver man tørt.